Kære konfirmander, forældre, gæster og menighed, det er jeres konfirmationsdag. Det er nu, der er nu. I er godt rustet på det med kirke, salmer og ritualer. For rigtig mange gange så er I konfirmander jo siddet, mens Mogens har varmet orglet op til den fælles sang, der er som at trække vejret sammen. Så grundlæggende er det, vi nærmer os her i kirken, som at trække vejret sammen. Vi har undervejs været fælles om at nærme os det store, stærkeste og centrale i vores liv med hinanden. For det har været troen handler om. Tro, håb og kærlighed. I er her i 7. klasse godt i gang med jeres skolegang. For nogen er det skønt at gå i skole, for andre er lidt mere blandet, og nogen kan have svært med at skulle sidde stille så længe. Sådan er vi forskellige. Og der er heldigvis mange forskellige veje at gå. Det er længe siden, at søn skulle følge fars fodspor og datter i mors. Banen er bredere, og I har mange år endnu til at beslutte, hvad I vil prøve kræfter med. I er i gang med at uddanne jer, men det vi har talt sammen om her, det har været noget andet end uddannelse. Det har mere handlet om det, som vi kalder for dannelse, altså uddannelse uden ud. For dannet bliver vi. Det bliver vi sammen fra det sekund, vi dropper ud af mors liv og ind i vores eget liv. Vi danner hinanden, og vi dannes, når vi møder hinanden. Dannelse har mange kloge hoveder forsøgt sig med at forklare. Der findes digital dannelse, der handler om, hvordan vi kommunikerer på nettet og på Facebook. Der er boglig dannelse om, hvordan vi går i skole. Ja, der er som end også kirkelig dannelse om, hvordan vi gør, tror og opfører os her i rummet og i troen. Det sidste har I lært ved at komme her i huset. I ved nu, hvis I ikke vidste det før, at stedet her også er jeres sted. Det er ikke præstens, menighedsrådet eller organistens rum. Det er alle døbtes sted, og nu er det også jeres konfirmationskirke. I er blevet dannet. Ja, I er dannede mennesker, fordi dannelse betyder i den bedste definition, jeg har hørt, den udvidede opmærksomhed. I får det igen. Dannelse er den udvidede opmærksomhed. Det er, når I for alvor lytter og møder hinanden åbent, eller når I går en tur ned i præsteskoven og mærker, at træerne og blomsterne og fuglene også er liv, ligesom I er liv. Det er, når I opdager eller genopdager, at mor og far ikke bare er irriterende vække uger om morgenen, men også er det hav af kærlighed, som I svømmer i og vokser i. Den udvidede opmærksomhed. Det er dannelse, og den er jeres. Vi præster, kirketjenere og organister har gjort, hvad vi kunne for at pege på underet i kristendommen og mysteriet i kirken, uden at forklare det i stykker. Fordi vi godt ved, og det tror jeg også, at I ved, at vi sagtens kan tro på noget, der er større end det, vi forstår. Det kalder vi tro. Og på den måde ligner vi selv den gamle Moses, der i teksterne sidste søndag stod foran en brændende tornebusk og hørte Guds stemme inden for flammerne. Ganske uforståeligt og helt umuligt, men virkeligt nok til, at Moses tog sandalerne på igen og gik foran sit folk på en lang vandring hjem. Han tog opgaven på sig, sådan som også I gør, når I bliver kaldt på af nogen, som stoler på jer. I er jo også på vandring. Det er vi alle sammen. Vi går igennem vores liv sammen, og selvom I sikkert tvivler på det, så har selv jeres forældre været børn og unge gang. De har stået med samme usikkerhed og forvirrethed, som I sikkert jævnligt møder. De har også siddet på samme måde, som I nu sidder, så klar til at være en del af en vigtig fest for livet, for ansvaret, for troen, for håbet og mest af alt for kærlighed. Selvom det er 45 år siden, jeg sad som jer, kan jeg godt huske, hvordan det var. I dag så vil vi om lidt, og I vil om lidt blive spurgt, blive konfirmeret, og I vil blive velsignet. Der spørges ikke til, om I er perfekte, eller optimeret, eller totalt fokuseret. Der spørges alene om, I vil være en del af et verdensomspændende fællesskab af døbte, elskede, uperfekte mennesker, der jævnligt begår fejl og sjældent er større stjerner, end naboen er. Ja, selvom I jo er de skønneste midtpunkter i dag, så er I jo mest af alt, hvad vi alle sammen er. Helt almindelige, skønne, unge mennesker, der endnu har til gode at finde jeres vej i livet. Omkring jer, prøv bare at kigge ind på rækken, hvor I sidder. Ja, der sidder en del af jeres vigtigste mennesker. Jeres forældre, søskende, familie og venner. De vil gøre sig umage med at leve livet sammen med jer og gå foran jer, når I har brug for nogen af jeres kompas eller bagefter jer, når I har brug for nogen, der puffer jer lidt i den rigtige retning. Der vil komme vidunderligt dybe stjernestunder, som i dag store dage, vigtige dage, men endnu flere almindelige dage.
Dage, hvor man knap nok gider stå ud af sengen indimellem, men gør det, fordi det forventer både mor, far og vennerne i skolen. Der vil være dage, hvor det hele ser usikkert og ufremkommeligt ud. Hvor I kommer i tvivl om både stort og småt. Det er ikke farligt at være ked af det. Lykken er ikke noget, vi har krav på, men mere noget, der kan lyse på jer dage som i dag. Eller den dag, hvor det måske er dig, der scorer enten et mål i fodboldkampen eller en sød kæreste. Det kan være, når hele familien er samlet og ingen skændes eller trækker mobilen frem. En tur på Gudenåen eller i skoven. Det kan være lykke, ligesom tusind andre ting, som I hver især genkender, når I møder dem. For verden er i farver og fuld af forunderlige øjeblikke. Verden er vores sted, og verden er et godt sted. Det står allerede på de første sider i Bibelen, at da verden tog sin begyndelse i skabelsens mysterium, der så Gud på verden og så, at det var godt. Og det gør en verden til forskel, at den er god og den er vores at passe på. For vi er her sammen. Og selvom de konfirmationskort, jeg så sidste uge i boghandlerens vindue, havde overskrifter ligesom Be a star, Don't fit in, You were born to stand out, eller Shine bright like a diamond, ja, så behøver I ikke at være nervøse. I er nok dagens stjerner og skinner, alle sammen som små diamanter, men når festen er slut og blå mandag er i går, ja, så er det helt i orden, at vi hver især er helt almindelige og sammen om det her liv lige her, hvor vi ligger fra land i dag i kirken. I behøver ikke at leve op til alt det stjerne- og x-faktor-pjat, som mange hælder i øjnene på os. Det er dejligt, hvis I bærer kage eller laver mad, men det kan man sagtens gøre uden at dyste med nogen eller være masterchef. I behøver ikke at anstrenge jer for at opfinde jer selv. Slap af. Nyd dagen i dag, hvor I får maks opmærksomhed. Og nyd, når I om en uge ikke hele tiden står i spotlight og opmærksomhed til livet. I er, som I skal være. Ikke perfekt, men menneskelige og snart også voksenlige på den vej, I nu går på. Og selvom I sikkert vil møde en del voksne, der opfører sig ret så barnligt, det gør vi nemlig i livet igennem, så skal I vide, at I er på den rigtige vej. Og spørg os gerne til råds. Det er ikke sikkert, at vi helt forstår, hvad I tumler med, men så forklar os det. Og hjælp hinanden på vejen. Det er kun på lidt dumme lykkeønskningskort, at vi ønsker at komme til tops alene, fordi vi er så fantastiske. I det virkelige liv, der har vi brug for hinanden igen og igen. I løbet af vores lille år sammen har vi prøvet at danne hinanden. At træde så meget til side og øve os i den udvidede opmærksomhed. I har siddet og ligget på kirkebænken. I har lyttet og udtrykt jer i ord, i sang, i billeder. Tiden er gået hurtigt. Så hurtigt er vi, synes at vi er nødt til at udstyre jer hver især med den skønneste billedbibel, som I skal huske i jeres poser fra våbenhuset. Den første kristne forfatter, sejlmager og præst, missionær Paulus siger til de første kristne og til os, at vi skal være medarbejdere på hinandens glæde. Det er et godt ord at tage med hjem i dag. Husk at være medarbejdere på hinandens glæde. En hver kan høre, at så kommer man meget længere end ved at være linjevogter på hinandens Instagram eller fejlfinder i sin nabos liv. Det er i grunden ikke så indviklet, og det gør en verden til forskel. Da jeg var på jeres alder, fik vi på skolen besøg af en, der havde været krigsfange i en russisk fangelejr. Vi sad i skolens festsal, og jeg kan huske, at den gamle mand sagde, at han overlevede kun, fordi han havde sat sig for, at han hver dag skulle holde håbet oppe hos en af de andre fanger. Han mistede ikke modet og håbet, fordi han satte sig for at gøre noget for andre. Ingen af os i dag kommer forhåbentlig nogensinde i så umulig en situation, men vi møder med garanti også dage, hvor vi ikke lykkes med det, som vi drømmer om. Vi støder på forhindringer, problemer og udfordringer. Og det eneste, vi kan gøre, er at gøre det som ham, der hænger på korset foran jer under jeres konfirmation, der sagde, alt hvad I vil, at mennesker skal gøre mod jer, det skal I også gøre mod dem. For vi er medarbejdere på hinandens glæde. Det er bare at tage fat. Glem dig selv et øjeblik, og gør noget for en på din vej, for det er den rette vej. Vi ved det godt, og vi bliver mindet om det i dag, så glædelig konfirmation.